Hej og velkommen til Advokathuset Blidedal. Jeg hedder Christina Kallesø og advokatsekretær. Til dagligt møder jeg mine kollegaer med et smil og et high five. Jeg trives i en spændende og udfordrende hverdag, hvor ikke to dage er ens. For mig er dygtig faglighed kombineret med socialt sammenhold en vigtig del for at skabe en god arbejdsplads. Jeg tror på, at man skal leve i nuet, gribe chancer og værdsætte selv de små glæder i hverdagen.